Hej, mit navn er Frederikke, og jeg går i 2. G på MSG i Ringsted, og min studieretning den hedder Bioteknologi A, Matematik A og Fysik B. Grunden til, at jeg valgte den her studieretning var først og fremmest, fordi at man har 2 obligatoriske A-fag på STX, og det er dansk og historie, så jeg vil gerne have mine andre 2 A-fag, det har noget med naturvidenskab at gøre, og jeg synes bare, at bioteknologi lød rigtig spændende, og det var ikke et fag, man havde haft før. Også matematik, det giver bare rigtig god mening, hvis man vil have noget naturvidenskabeligt. I min studieretning har vi selvfølgelig også alle de obligatoriske fag, som ligesom er fælles for alle studieretningerne, og som man også kender fra folkeskolen af. Men vi har så også vores studieretningsfag, og bioteknologi det er en blanding af sådan kemi og biologi, men det er biologi sådan lidt mere ned i detaljen, så man kigger i det små, for eksempel på mikroorganismer eller DNA. Og her på skærmen kan man så se nogle eksempler på noget, de vil have lavet i bioteknologi i 1. G og i 2. G. For eksempel her, hvor vi har kigget i mikroskop, eller her, hvor vi lavede vores egen salmiak. Vores andet studieretningsfag, det er så fysik, og der laver vi også rigtig mange eksperimenter og forsøg, som man også kan se nogle af her. Vores tredje og sidste studieretningsfag, det er matematik, som vi har på A-niveau. Og i matematik, der lærer man at lave beviser og tænke abstrakt, men samtidig også tænke logisk. Og så bruger vi det rigtig meget som et redskab i vores naturvidenskabelige fag. Udover sådan alt det faglige og studieretninger og så videre, så gør skolen også meget for det sociale. Og vi har mange sådan sociale aktiviteter i løbet af året. Blandt andet så har vi idrætsdag, hvor man klæder sig ud i klassen og dyster mod hinanden i fysiske aktiviteter. Og vi har juleafslutning, hvor vi dyster i juleaktiviteter og har floorball-turnering. Og så er der også en masse introaktiviteter, når man starter i 1. G, så man ligesom kommer godt ind på gymnasiet. Og ja, så har vi selvfølgelig også en masse gymnasiefester og fredagscaféer, som også er virkelig fedt for sammenholdet.